Oh, getting cocky now. Ja, og så er de alle sammen enabled, så er det så low. No, it's very slow. Ja, og der kører meget langsomt nu. Ja. Ja, midtspil. Nej, det er så hastigt. Ja, og det er meget cool, fordi der er en GUI, der styrer det her nu, så de kunne trykke på knappen, fordi jeg kommer så langt, at jeg kan ændre værdier inde i klienten, og få det så kører frem og tilbage, men ja. Okay. Har I lyst til at se ligesom, hvad det er, I lærer, eller? Jamen, jeg sidder og trykker på en knap lige nu, og får den til. Ja. Der var den. Ja. Jeg tror, det gør. Sådan der. Nej, du skal ikke. Stop. Ja, sådan. Nej, stop. Men Ja, fordi den bliver ved med at... Nå ja, det er klart.